gerne flytte til. Hvidovre. Og nu vil du gerne vide, hvad du skal være opmærksom på, når du køber en industribygning. Det, der er vigtigt at undersøge, hvis man vil købe en industribygning, det er, om den kan bruges til de formål, som man ønsker at bruge den til. Hvis man ønsker at have en form for produktion, eller et autoværksted, eller hvad det nu måtte være, skal man selvfølgelig sikre sig, at man har lov til at drive den type virksomhed fra den pågældende ejendom. Og der skal man ind og kigge på lokalplaner, kommuneplaner, indhente tilladelser formentlig fra offentlige myndigheder for at sikre sig, at man kan få lov at bruge ejendommen til det, man gerne vil. Husk også at være opmærksom på sådan noget som tinglysning, skøde, advokatforbehold osv. Det kan du alt sammen høre meget mere om i vores andre videoer, og ellers er du velkommen til at kontakte os. Det kan du gøre helt uforpligtende på telefon 86 48 33 22 eller på e-mail info@advokat-sva.dk. Jeg hedder Søren Vassergaard Andreasen, og jeg er advokat.